Hvordan blev jorden skabt ifølge en religiøs og videnskabelig person? Vi har interviewet den protestantiske præst Jørgen Christian Madsen fra Esajas Kirken, og vi har også interviewet imam fra udlandet, som har fortalt os kort om, hvad de mener, hvordan jorden blev skabt. Lad os høre, hvad de mener. Min forståelse af det har ikke så meget med tro at gøre. Altså det er mere det bedste videnskabelige evidens, jeg har set, hvis du kan sige forskellen mellem tro og det vi tror, vi ved. Men altså, så jorden er åbenbart kommet samtidig som solen og resten af solsystemet. Altså at der var det her stof, en eller anden gas, sky, som var produkt af nogle supernovaer, det skete tidligere. Ikke? Og det ved vi på grund af de elementer, vi har i jorden for eksempel. Så er fandt sammen. Ikke? Altså, og jeg er ikke ekspert i planetdannelse, men jeg kender lige til det. Og så det er stort set det sker. Altså den her sky kommer sammen med tyngdekraft, og så får man planeter og solen, og som siger nogenlunde, som det siger ud nu. Ikke? Altså, så det er min forståelse, det er sket for cirka 4 milliarder år siden. Ikke? Altså, jeg kender det ikke bedre end det, men det er cirka det er omkring 4,5 milliarder år siden. Ifølge mig, der er det jo sket over en meget, altså det er let, jeg ved om det, fordi selvfølgelig ved vi noget om, hvordan jorden er skabt, og hvordan verden er blevet til, men vi ved faktisk ikke ret meget. Vi ved, at det er noget, der er sket over millioner og millioner, og er der millioner af år. I en lang udvikling. Nogle atomer, der støder sammen, nogle ioner, der søger mod hinanden osv. Så det er en lang kompliceret proces, der sker, og det ved vi også med de dyr, vi er iblandt, hvordan vi er blevet til. Altså der ved vi, der er sket en lang udvikling fra, at vi har været nogle lavere skabninger til det, vi er i dag. Dyr, der er forsvundet, dyr, der har udviklet sig på forskellige vis. Så hvis jeg skal sige noget om, hvordan verden er blevet til, så vil jeg sige, at den er blevet til i en meget, meget lang proces. En proces, der formentlig stadigvæk er i gang. Okay, så du er ikke sådan meget den religiøse fortælling om, at det er skabt? Nej, det er jo sådan, efter min mening, og efter langt de fleste moderne menneskers mening, at den skabelsesberetning, eller de skabelsesberetninger, vi finder i vores Bibel, der er faktisk tro. Det er ikke en beretning, det er en myte. Som vi hørte i videoen, kan en religiøs eller en videnskabelig person sagtens tro på de forskellige berettelser. Men hvad tror du? Tror du som religiøs person på de videnskabelige berettelser? Eller dig som er videnskabelig, tror du på de religiøse berettelser?